tusind tak, fordi vi måtte komme og fejre jer i dag. I ser simpelthen så smukke og dejlige ud, og skønne taler, der har været. Helt fantastisk, så vi føler os meget beæret, at vi har fået lov til at komme og være en del af det. Vi har gjort det, at i stedet for at skrive til, så har vi skrevet en sang. Det er ikke bare én sang, det er faktisk en hel del sange, der er skrevet sammen. Og det tager også et lille stykke tid at komme igennem dem. Men vi prøver at føre igennem på rigtig god vis. Historien er lidt, at I skal se sangen som en historie på dagen i dag, bryllupsdagen, og hvad kommer der så til at ske? Det her dejlige, lykkelige liv, de mange år, der kommer nu her. Så vi har blandt andet bryllupsfesten i dag. Vi kommer lidt forbi natten i nat. Altså bryllupsnatten. Hvad sker der der? Så får vi et lille reality check. Fordi hvad sker der efter bryllupsnatten? Hvordan vil livet udvikle sig? Hvordan vil jeres piger vokse op? Og de her ting. Og hvad så, når de flytter hjemmefra? Hvordan er livet så? Så det vil vi prøve at give en anden fortælling og historie omkring. Som vi ser det. Og det bliver selvfølgelig den pureste sandhed. Så det kan I godt glæde til. Jeg tror ikke, der er så meget mere at sige. Andet end jeg tror, vi vil springe ud i det. Og lyden OK. Der minder mig om Magne og Julie. Det minder mig om gode stunder, kærlighed og sød musik. De er så smukke sammen, lækre, pæne, søde, lumre lune. De har to søde piger, vil have bil og kærlighed. Nu er de gift, og fuglene de keder lystigt, når de ser deres blik for kærlighed. Det er det bedste i verden, grader af lykke, Magne og Julie indtager verden. Det bryllupsnat, vi ved jo hvad det fører til. Hey, endnu en tur i kanen, og ikke flere ludospil. Alt for længe har I kigget lystigt an, og nu skal bare satan vise Julie hvad han kan. Jeg vil tage varme brøller hvad han kan. Åh må jeg nu, åh må jeg nu. Nej, det må du ikke. Fy, skam, fy, slipper sig med fy, næk, slut, forbudt. Men hvad må jeg så? Må jeg vaske alle gulvene, med klippe hele hækken, med skifte alle flere, samle blade op i sækken. Må jeg sige nej til snapsen, men ja til barnedåben. Må jeg leve med ind og droppe morgenkåben. Ja, det må jeg gerne. Næste fin, ja, bare det bliver stort, klap, fin, flot, godt, det var godt. Julie råber flot. Se de
fleste går og drømmer om at få noget pels på knæen. Men Kim har mange mareridt om at ordne ting i haven. Dog tænker han på Julie, når der ikke er børnelarm, men så flår sig selv i aben bag den nærmeste dørkarm. Men hvad skal Kim dog gøre, når Julie siger nej? Det er derfor han siger, der er en nemmere vej. Ordentlig, det kan han lide. Ordentlig, det kan Kim lide. Ordentlig, det er kun fordi det tager kun 20 sekunder, og det koster ikke en skid. Nu blevet store og flotte piger, glad hjem fra byen med Johnny og Per, deres nye fyr. Julie hun smiler til Kim, at han ved ikke hvad han skal gøre. Er de som mig, så under nej, de små søde piger. Nu er det på tide at tage jagttegn. Ikke for at skyde, bare for at sige han kan. Nu er det på tide at tage jagttegn. Hvis de drenge tænker som Kim han gjorde, skal de direkte tilbage til deres mor. Krisen råber dem op. Kim vågner, han får en idé. Springer i faldskærm hver uge. Julie synes det virker lidt for vildt. Hun vil hellere strikke med garn. Det er midtvejskrisen, der sætter sit præg. Det er livet, der skider der i månen. Der er dog en løsning, hvis man presser sig selv. Gør noget vildt som at springe i skær. Eller strikke. Til lejlighed skal vi gå. Hver mandag, onsdag, torsdag skal den få. De køber kobertøj, det lugter af komøj. Men her i byen er det lige møg. Line dance er fedt, det er pisse fedt. Det er bare kun fedt i VBS. Det er lidt som svingerklub, bare uden at det er fræk. Men rytmen den er jo engang en sang. Nu er sangen forbi. Tak fordi vi måtte komme. Det er en stor dag, og den skal fejres med lidt rigeligt vin. Vi er glade for jer. I skal have det bedste. Vi vil feste, og det skal fandme være lige nu. Et helt nyt liv, et nyt fantastisk perspektiv. Livet der venter jer, når alting var. Nød hver dag, de kommer ikke igen. Et helt nyt liv, det starter